Glædelig 4. december. 4. december betyder også, at vi skal åbne låge nummer 4. Og den er herover. Ej, hvor fint. Ser I, det her, det er Nasmia. Måske nogen af jer kan huske hendes søster Olivia. Hun har nemlig været med i omvendt julekalender før. Nasmia og hendes familie kommer fra Nordmakedonien. Hvis vi går over til kortet, så ligger det lige her. Nordmakedonien ligger faktisk lige ved siden af Albanien, som vi besøgte sidste år i omvendt julekalender. Og Nordmakedonien er ligesom Danmark en del af Europa. Forskellen på Danmark og Nordmakedonien er bare, at de i Nordmakedonien er ekstremt fattige. Det er faktisk en af de fattigste lande i hele Europa. Nu skal vi se en lille film, hvor vi møder Nasmia og hendes familie, som lever i stor fattigdom i Nordmakedonien. Jeg hedder Nasmia, og jeg er 10 år gammel. Jeg bor i en by tæt på Skorpe. Der er en masse affald der. Det stinker. Jeg bor på den her vej, og det her er mit hus. Jeg bor sammen med min mor, min bror, min søster og mig. Det her er min mor. Hun kan godt lide at arbejde. Det her er min bror. Han kan godt lide at lege med legetøj. Det her er min bedstemor, min søster og min bedstefar. Vi har ikke noget vand i vandhanen, så vi får det fra vores naboer. Vi har heller ikke noget badeværelse. Det her er Georgi. Han arbejder hos SOS Børnebyerne. Vi kommer her og leger med legetøj. Det er virkelig sjovt. Jeg drømmer om at kunne købe mit eget hus, der er stort nok til at have 2 etager. Nu har I lige mødt Nasmia og hendes familie. Og som I kunne se, så bor de i et ret faldefærdigt hus, og der er kun ét rum. Måske lå I også mærke til, at rundt omkring i området, hvor de boede, var der ret meget skrald. Nasmia og hendes familie, de har ikke det, man skal bruge i en hverdag. De har ikke mad og vand, og de går heller ikke i skole. Og derfor siger man, at de lever i stor fattigdom. Men hvad er fattigdom egentlig, og hvordan forklarer man det? Så nu gør jeg mig lidt umage, og så prøver jeg at se, om jeg kan forklare det for jer. I eventyr kan man tit se på nogen, om de er fattige. Fordi de måske ikke har sko på. Eller fordi deres tøj er laset. Men i virkeligheden kan fattigdom være meget svær at se. Man kan for eksempel godt have en mobiltelefon, selvom man er hjemløs og ikke har råd til mad. Man mener, at der er omkring 40.000 fattige børn i Danmark. De fleste af dem vokser op med forældre, der godt kan betale for mad, tøj og et sted at bo. Men så har de måske ikke råd til at købe julegaver, eller til at holde fødselsdag, gå til fodbold eller komme på ferie. Selvom børnene ikke sulter og har tøj på kroppen, så er det stadig fattigdom, fordi de ikke kan gøre det samme, som mange af de andre børn omkring dem kan. Og det kan få nogle børn til at føle sig udenfor, og de kan have det svært. Derfor er det også vigtigt at hjælpe hinanden, og særligt hvis man ser nogen, der har det svært.
Nu er I blevet lidt klogere på, hvad fattigdom er, så jeg kunne godt tænke mig, at I klasserne snakker om, hvornår man egentlig er fattig, og hvad det betyder. Og så ses vi i morgen.